Peter, hvad siger du lige til den omgang? Nå. De nåede ikke op at skyde. Nej, men altså... Der er en mongol, der har taget tanken. Fucking pigdyr! Kom tilbage! Ah, fuck, de er skid... død. Og yes, jeg blev revivet. Yes, thank you. Jeg tror, vi skal gå tilbage af. Reloading! Vi har også... spam burger. Jeg blev beskudt. Hvorfor giver den? Nå, det er ammunition. Du er nødt til selv at droppe en. Du er medic. Du er nødt til selv at droppe en af de der bags. Hvordan tager man den op? Fuck. Kan man tage den op? Nej. Må jeg godt få noget health heroppe? Jamen, den er nede under min. Så drop der for helvede en her. Kan jeg droppe flere? Ja, du kan droppe mange flere. Drop en. Please. Thank you. Du får også heal for det. Hostile sniper. Gemmer. Den fucker skal ikke have lov til at fuck med os. Shit! Nej, for jeg har Marie, der kan rulle. Så bliver en luder løb dernede. For helvede, da du står bare... Nå, jeg tror lige, du havde en rocket launcher, bare stod der. Fucking jealous. Ny bag. Wee. Nej, jeg skal bruge den. Hvor har jeg nu? Jeg går ned i slagmarken, nu gider jeg ikke være heroppe og kede mig mere. Fint nok, jeg bliver heroppe og holder positionen, så... Som jeg vil kalde det. Og husk nu, det her det ikke... Jeg camper ikke, det er bare... Han sidder bare stille i meget lang tid. Nej, jeg bevæger mig også i bygningen. Det er bare fordi, vi er nødt til at holde de her point og sådan noget. Og så noget fis og ballade. Hey ven, hvis jeg sidder her, kan jeg så egentlig... Nade him. Okay, jeg skal lige finde nade. Er det en nade? Ja. Yeah. Whee! Jeg døde. Spawn med mig. Han har et sygt våben om der, tror jeg. Hvem? Og så døde han også. Kan jeg koste mig nu? Get your ammo, man! Ja, det giver mig XP. Hvor meget XP har jeg? Broken Gaming for the win. Hvad er Danish? Du skal nok gøre dig klar på, at jeg bliver syg nu. Fint nok. Hey Peter, jeg er ligesom dig. Jeg har også en rulle... Hemster Gims. Hey, har vi egentlig ikke den... Jo, vi har den samme. Hvad, Peter, er det så nu... Dummy, er det så nu... Hey, de er derhenne. Der! Suppressive fire! Fuck! Jeg tror, jeg står her ved min ammo bag. I dag føler jeg mig meget sikker. Squad resupply. Fint nok, jeg stormer dem. Bliver du heroppe? Ja. Suppressive fire! Fuck! Nej, død. Jeg har en idé. Jeg tror lige, jeg bliver sniper. Fordi... Ej, der døde jeg. Fuck, hvor nederen. Nej, men jeg lå og skød på dem. Det er bare umuligt at ramme dem med sådan en rullegun heroppe fra. Ham der, jeg synes spawner på ham der cruel blade ting. Og jeg er inde i huset, der er en enemy. Fuck. Wow. Inde i huset, lige ved mig. No, bitch! No, fucking way! Nej, jeg fik dobbelt kill med min håndgun. De vil have... Det her, det er sådan den mest vigtigste bygning på det her point.
Så lige nu, Der døde jeg. lige nu er jeg sniper. Det er jeg også. Fordi så kan vi altid bare snipe dem. Og vi har en ammo og medkit bag herovre. Jeg vil spawne med dig. Er du oppe på Ja, jeg er huset? oppe på huset. Nu er jeg også derude. Prøv at se, vi spawner. Shit, enemy. What the fuck? Så jeg lige sat mig til at snipe, og så blev jeg skudt. Ja, I blev begge to plaffe. Blev du også skudt? Jeg sprayede med et magasin og fik ham. Uheldigvis, så jeg squad spawn ribbon. Yay! Peter, du skal bare passe på, hvis der er nogen, der kommer på trappen. Hvad er det her den eneste, vi kan finde? Der er en! Au! Nej, fuck. Død. Der døde jeg. Det finder jeg mig ikke i. Nu stormer jeg, vil jeg gøre. Okay, hvad bliver vi? Vi bliver fucking nemme ham her med map. Eller ham der med rullegunnen, som man kan få, ikke? Han er altså ikke særlig god i tætkrig. Nej, ikke i tæt. Og på lang afstand, så er det altså også lidt svært. Jamen, det er lidt svært at aime med det sigtekon. Men altså, hvis du... Får du ikke den... det er sniper, den skal ikke koste. Den er ikke koste, tror jeg. Altså, der dør jeg. Jamen, jeg bruger seriøst et våben. Nu stormer jeg bare heroppe. Danish, jeg kommer med! Han er der! Nej, fuck. Jeg stod bagfra. Jeg spawnede lige... der. Der døde jeg. Jeg vil spawne med dig, Daniel. Men Daniel, hvis du mangler liv, så er jeg vist medic, tror jeg. Det er du også, det er jeg også. Jeg vil have det der hus nu. Det er vores, og hvad fanden er det, de ikke kan forstå, hvad det er vores der? Jeg er skældt. Der døde jeg så. Jeg gik om bag en væg, gør jeg ikke? Revived. Nu døde jeg igen. You've been promoted. Okay, ham der, han har godt nok det længste våben, jeg har set i mit liv. Er vi russere, eller hvad er vi? Vi er russere. Jeg blev lige promoted. Fuck. Jeg tager tilbage. Fucking flygt. Hvis der er nogle svin, jeg skal også perker heroppe i vores fucking bygning. Og det er der ikke. Jamen, jeg skal midt. Og vi har stadigvæk gammel ammunition, så... Nu har jeg endelig et våben, jeg kan ramme den her rullegun der kunne jeg... Hey, der er en der. Fik ham. Ja, fik ham. Jeg kan egentlig ramme med det her våben. Fordi jeg tit er medic. Hey, der er også en der. Der er jeg. Lige dernede. Der er en til. Hit. Jeg fik assist. Ja, det var ham, jeg fik ham lige hit. Hey, der. Jeg har set en til. Ja, der jeg har set ham. Finde ham. Så gik han bag væggen, så kan jeg ikke se ham mere. Fuck, jeg skyder. Pas. Ja, jeg har fundet ham nu. Jeg ved hvor det er. Der døde jeg. Nej, du gjorde jeg. Hvad taler du? Du skal bare flygte. Du skal flygte, Peter. Flygt. Du skal space. Du er død.
Jeg har aldrig fundet ud af, Når du bliver revivet, så skal du så trykke space for at acceptere det, for ellers så dør du bare. Men bare spawn på mig igen, så. Eller Daniel, nu gør jeg altså bare lige sådan, det er meget bedre. Blev vi skudt fra siden? Ja. Og jeg stod bare skulle lige kaste en medic. Nu har de stormet vores fucking... Det er sidste gang de gør det der, nu skal jeg halsen af det. Jeg spawner ved... Jeg tager lige et andet våben. Ham her. Okay. Nej, jeg vil ikke den. Det fløj. Og nu finder jeg mig fucking ikke mere i det her. Lol, det ligner jo fucking den der AK i counter. Det der AK's counterskin. Godt tænke mig at få sådan et ordentligt sigte på. Hey, prøv at vente, jeg skal lige prøve nu. Der. Ja, jeg fik ham. Så døde jeg, men jeg fik et kill der. Fuck. Ej, du har fået 7 kills, så jeg har fået 2. 7 kills, ja. Har fået det hele på... Har du fået det? Fuck! Fuck! Ej. 8 kills. Nej, ja, 8 kills faktisk. Hvis man vil være præcis. Døde du lige før? Jeg spawner på dig. Kom nu. Spawn mig for helvede. Læg. Altså. Ammo. Oh my god, man. Hvad er det her ikke vores sidste kamp i hvert fald i denne her server? Jo. Fik ham. Giv mig, hey medics, giv mig lige noget medic for helvede, man. Jeg skal fucking bruge det. Ja. Værsgo, tage noget. Resupply. Oh my god, jeg får god XP af det her, mand. Jeg er nummer 6, jeg er den 6. bedste på vores team. 5 må tage flygt. Det er pik. Nu stormer vi! Jeg bare sig! Fuck turn! Det... Ja, okay. Jeg har ikke lige... det har jeg ikke set komme. Hvis jeg havde kastet en granat, så kunne jeg sikkert have fået triple eller sådan noget. Det kunne være rart, hvis du havde kastet en granat. Shut up. Jeg spawner ved Jeg spawner på ham der crew der. Det gør jeg også. Ja, selvfølgelig. Wow, what the fuck? Hey, kan vi komme med? Jeg er med! Ja! Nej, fuck! Jeg er med ind i bilen. Det kan jeg ikke. Fucking kyllinger, mand! Hey, tag bilen! Nej, jeg er inde i tanken. Ej, hallo? Jeg vil spawne med dig. Jeg gider ikke mere være inde i den tank, man. Hvorfor? Ja, nok fordi, at så kommer der ligesom sådan 3 missiler mod den. Ved du hvad, Peter, jeg tror jeg går tilbage og tager en anden vej. Jeg er gået her tilbage om. Altså, for jeg tager en anden vej. Den vej. Oh my god, man, klum killing. Så tabte vi, eller hvad? Damn that shit. Okay, jeg blev nummer 5. 5. bedste på serveren. Du blev 14. bedste. Okay, jeg vil godt lige se alle mine ribbons. Assault kit, Energy kit, Support kit, Recon kit, EFV, og så er jeg blevet promoted, hvor jeg nu har fået en ny pistol. Nice. En ny dog tag. Okay. Unlocks. Jamen, er det ikke en anden server, vi skal spille? Slukker jeg lige for.